Top 5 madmoments med Søndergaard. Altså, hvad foregår der? Hvad er godt det her? Det hedder Eat My Balls, by the way. God bar. Det er der sgu til. Jo, altså. Prøv at lukke munden, når du spiser. Jeg kan ikke spise med lukket mund, fordi at jeg har en sygdom. Ej, det er crazy at grine. Her side, sådan den drypper, og så gør du sådan her. Ej, hvor er det klamt, det her. Ej, så jeg spiser lige ovnen. Tag lige sammen, så også med vilje venner for helvede.